Der var en kæmpe lastbil. Nej, nej. Stå Sammen, stille, stå sammen. stille, stå stille. Op med hænderne. Lige nu. Prøv, du må beholde din lastbil, hvis du sender alle pengene til en af os. Jeg har Peter Heis. Send pengene til Peter Heis. User disconnected from your channel. Jeg har... Vent. Nu kører du. Du husker intet. Vent. Jeg har stadig ikke noget på mig, altså. Husker intet, og nu kører du. Nej, der kommer noget. Der kommer nogen for hjælp. Han kan ikke huske noget nu. Jeg har slået noget. Han kan ikke user huske joined noget. Your channel. Hvis du husker noget, så er det fejl af altså, user joined your channel. Jeg prøver, mig, altså. Jeg prøver bare at sende noget cement, altså. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. Jeg har lige svar. Okay. Fuck, hvor mange jeg så godt. Seriøst, jeg fik 113.000 for ham. Seriøst? Ja, okay. Jeg kommer igen. Fuck, hvor lort. Så er han. Men user disconnected from your channel. Du sagde den modig. Hvad sagde du? For satan, hvad? Jeg går hen og op igen. Du sagde den modig. Ja, du sender bare resten. Hvad mener du? Du kommer igen. Er jeg klar? Altså, jeg har venner i nærheden, så hvis I ikke tager hænderne op, så kommer de og slider jer. Ja. Lige et fucking andet. Det der er godt, det er sat med fail AP. Nej, det er det ikke. Jo, vi har intet tid til at reagere på det der. Nej, jo, for han siger det. Han siger, jeg har venner, og så hvis I ikke tager hænderne op nu, så kommer jeg og skyder jer. Og så skyder de også med det samme, han har sagt det. Det er rigtigt nok. Der går en gang. Jeg tager til kommunen med det der. Det gør jeg. Der går en 2 sekunder. Nej, jeg vil skudt med det samme. Jeg vil skudt med det samme, han har sagt det.